Hej, Søren Bomholt, teamleder for Team Jord og Grundvand, og undertegnet Michael Wurm fra DI og Miljø og Geoteknik. Vi står i dag på en helt almindelig ejendom, i et helt almindeligt boligkvarter, nu vel i et kystnært område. Og Søren, hvad er det normalt, man fokuserer på ved sådan en ejendomstype? Jamen, så er det, vi snakker olietanke og olieforurening i den sammenhæng, når vi snakker bolighandler. Vi snakker selvfølgelig også om, der er forurening i overjorden. Men når vi snakker kystnært, så har vi altså også et andet fokusområde, og det er den, vi har, den snakker du om her. Det gør jeg i hvert fald, fordi vi fik en henvendelse for nogle måneder siden fra grundejere, der forgæves i det her område, hvor vi står nu, havde prøvet at dyrke kartofler og grøntsager, og havde en mistanke til, at det var den her Kalorius, en gammel tjærebrønd, som måske var årsagen til problemet. Og vi har så lavet en undersøgelse hernede, og Søren, hvad var resultatet? Om vi er blevet bekræftet i, at der er en voldsom kraftig forurening, både i bunden af tjærebrønden, men også i overjorden omkring brønd med tjærestoffer og PAH. Og tjærestoffer, det er jo ikke for børn. Nej, det er det ikke. Det er, hvis du kommer i kontakt med tjærestoffer, jamen så er det kræftfremkaldende. Og det er uheldigt. Det skal vi helst ikke. Og en anden uheldig ting er, at sådan en forurening her, den kan også have andre konsekvenser. Det kan altså når du konstaterer kraftig forurening i jord, som er tilfældet her, jamen så er der også en risiko for, at grunden kan blive kortlagt som værende forurening. Og det har selvfølgelig nogle uheldige konsekvenser, når vi snakker ejendomsværdi med videre. Søren, vi er jo rykket ned i den her lille, hyggelige naturhavn langs fjorden. Og alle havne, stort set i hele Danmark, har historisk set haft deres egen tjærebrønde, foruden dem, som vi jo tidligere har set, der er ligget op på private ejendomme. Og hvornår er det her foregået, Søren? Jamen, det er typisk perioden fra starten af 1900-tallet til frem til 1960, hvor man har imprægneret garn af naturmaterialer med tjærestoffer. Og hvorfor 1960? Hvad sker der der? Jamen, så overgik man til nylongarn, som kunne holde til vandmiljøet uden at rådne op, simpelthen. Så de forureninger, man konstaterer, de er det er frem til 60'erne. Det er frem til 60'erne, ja. Søren, vi er tilbage efter en dejlig tur i havnen. Jeg har gået og spekuleret på, når man står med sådan en problematik, sådan en forurening her, hvad kan man gøre? Typisk anbefaler vi en afgrænsende undersøgelse. Simpelthen for at få dannet et overblik over, jamen, hvad ligger der i det, også økonomisk. Få jorden gravet væk under tilsyn, få taget de nødvendige bund- og sideprøver. Vi udarbejder en rapport, sender til myndighederne, og så undgår du kortlægning. Så undgår du kortlægningen. Står du med en lignende problematik, en miljøopgave, kontakt os til en uformel snak. Vi er her for at hjælpe dig.